Velkommen til min kanal, og hvis du har været her før, velkommen tilbage. Til jer, der ikke kender mig, jeg hedder Gitte, og jeg har denne YouTube-kanal, hvor jeg primært snakker om bøger. Og jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at lave sådan et lær mig at kende bogtag, hvor at jer nye følgere derude, I kan lære mig lidt bedre at kende bogmæssigt. Det er et bogtag, jeg har stjålet et eller andet sted fra. Jeg har også slettet en del spørgsmål og tilføjet mine egne. Men lad os bare hoppe ud i det. Der er 21 spørgsmål, er vi landet på. Jeg sidder lige og kigger lidt over, fordi jeg har spørgsmålene stående der. Det første spørgsmål, det er det, jeg selv har tilføjet, det er, hvilke slags bøger læser du? Jeg læser primært litterær fiktion. Jeg kan rigtig godt lide sådan kortere, eftertænksomme fortællinger, hvor vi virkelig kommer ind under huden på karakterer og lærer dem rigtig godt at kende. Jeg elsker at læse om forhold mellem mennesker, om det så er kæresteforhold eller venskaber. Alle mulige former for komplicerede forhold elsker jeg at læse om. Jeg kan også rigtig godt lide at læse dystopiske romaner. Jeg kan rigtig godt lide hvad-nu-hvis-romaner. Jeg kan godt lide spekulativ fiktion. Jeg kan godt lide fiktion, der er kreativt. For eksempel Maren Uthaug, som jeg synes er, har en enorm kreativ hjerne. Jeg elsker at læse mine vanvittige idéer. Det er sådan den form for litteratur, jeg primært læser. Jeg læser en gang imellem også lidt fantasy, men det bliver nok ikke til mere end sådan 1-2, måske 3 bøger om året, ud af alt det, jeg læser. Jeg læser ofte mellem 80 og 100 bøger om året, så 2-3 fantasybøger, det er ikke så meget. Jeg læser meget sjældent krimier og thrillers. Og romance er heller ikke noget, jeg gør det så meget i. Jeg kan godt lide, at der er romantik i mine bøger, men jeg bryder mig ikke om bøger, hvor det sådan er hovedfokuset. Hvem mindre det er diagnosen? Spørgsmål nummer 2. Hvor mange bøger læser du ad gangen? Det er da svært. Fordi jeg læser rigtig mange bøger ad gangen. Og lige at sige, det der med sådan at have en fysisk bog, sådan det er den bog, jeg er i gang med at læse, når jeg sidder og skal slappe af. Der læser jeg altså kun én ad gangen. Men så er der alle mulige andre typer bøger, jeg også læser. Lad os prøve at tælle sammen. Okay, jeg læser altid én fysisk bog. Og der læser jeg altid kun én. Hvis jeg er i gang med at læse én fysisk bog, og jeg går i gang med en anden, så føler jeg lidt, det er en falliterklæring, og jeg har... Men jeg har meget lidt tilbøjelighed til at gå tilbage til den bog, jeg har lagt fra mig. Så jeg er altid i gang med en lydbog for mig selv. Så læser jeg altid en lydbog sammen med min kæreste. Vi har sådan en tradition med, at vi en gang om ugen har lydbogsaften, hvor at jeg strikker, og han stryger sit tøj til ugen. Det er ofte søndag aften, vi gør det, og det er enormt hyggeligt. Så det var 3 bøger. Så er jeg også ofte i gang med at læse en bog for min datter, som er 8, snart 9. Og ja, jeg tæller børnelitteratur med, fordi hun er nået en alder, hvor det jo ikke er pixiebøger eller sådan noget. Det er jo romaner på 200-300 gange 400 sider, altså f.eks. hele Harry Potter tæller jeg med. Så det er 4 bøger ad gangen i hvert fald. Ej, der er faktisk også den femte, fordi jeg læser også højt for min kæreste om aftenen. Ja. Så det er 5 bøger, jeg altid er i gang med. Og nej, jeg har ikke svært ved at skille dem fra hinanden. Jeg synes, at når man går i gang med at læse en bog, altså, så synes jeg, at man meget hurtigt er inde i dens univers. Vi som mennesker er jo ret gode til at navigere i sådan noget. For eksempel altså, har vi jo også mange venner, som hver har deres historie. Så hvis du har en veninde, der har et eller andet problem i sit liv, så er det ikke sådan, at du møder den næste en anden veninde, så tror du, det er hende, der har det. Altså, vi er ret gode til sådan, at nu taber jeg ind i dig og dit univers, og synes jeg også, det er med bøger. Altså, hvis mindre at, jeg mener selvfølgelig, at jeg læste 2 bøger, der handlede om vampyrer i 1800-tallet, så ville det godt kunne være svært. Men hvis jeg læser en Jane Austen-roman, og en vampyrroman, og noget moderne litterær fiktion, så blander man det jo ikke sammen. Det gør man jo ikke. Spørgsmål nummer 3, det er det originale spørgsmål. Hvordan har du det med cliffhangers? Og der vil jeg sige, nok så frustrerende, som det kan føles. Den der nej-følelse, man har, når man kommer til en cliffhanger, og man ikke kan få svaret at vide. Så synes jeg faktisk, det er en rigtig god teknik i litteratur. Både fordi altså, det kræver noget spænding, at man kan gå og glæde sig til at få svar på denne her ting, som man rigtig gerne vil have svar på, og man gerne vil se, hvad der sker efter det her, der sker. Det var en dum sætning. Og så synes jeg faktisk,
faktisk også, at der er en bonus ved cliffhangers, og det er, hvis du læser en serie, og bog nummer 1 starter, slutter med en cliffhanger, og så du skal vente 2 år på bog nummer 2, så kan det jo godt være rigtig svært, når man når dertil, sådan at huske, hvad var det egentlig nu lige, der skete, eller når den sluttede med. Men hvis der havde en cliffhanger, så husker du det. Og når du husker den her cliffhanger, så har du også mere tendens til at huske alle de ting, der lå forud og ledte op til den her cliffhanger. Så jeg synes faktisk, det gør et eller andet med, at man husker det bedre, når man skal læse videre. Sådan har jeg det i hvert fald. Spørgsmål nummer 4. Hardbacks eller paperbacks? Jeg synes, hardbacks er rigtig flotte tit, og de er rigtig gode til at fotografere, hvis man poster billeder af bøger til Instagram, fordi du ligger en hardback, så ligger den der bare. Og hvis du læser en paperback, du har du åben på gangen, så laver siden det der, hvor det flipper opad. Så jeg synes helt klart, at hardbacks er de pæneste, men jeg er bedst lige at læse paperbacks. Både sådan fordi, at det er mere maligt at ligge med en paperback, det vejer ikke så meget, og så er der sådan, altså de letter sådan lige at presse ned i en taske, og nogle gange så kan man sådan rulle dem sammen og stikke dem i lommen. Jeg kan godt lide det der med, at man let kan have en bog med sig rundt omkring, at den ikke vejer så meget, den mere sådan kan møffes ned rundt omkring. Det kan jeg godt lide. Jeg synes også, der er noget enormt charmerende over gamle, slidte paperbacks. Der er et eller andet dragende over det, synes jeg. Jeg kan også godt lide det der flotte hardback. Så sådan en flot fantasy hardback med et vidunderligt cover. Det hele det sådan, det nærmest glimter. Men de der slidte paperbacks, man kan krølle sammen, det kan altså også noget. Spørgsmål nummer 5. Yndlingsbog. Jeg kan ikke vælge en. Jeg har lavet en video med mine top 5 yndlingsbøger. Den kan jeg lige linke til nedenfor. Så vidt jeg husker, så er det Lykkepær af Henrik Pontoppidan, som er sådan en bog, jeg tit vender tilbage til. Call Me By Your Name af Andre Aziman, jeg har ikke udtalt hans navn, som er den bog, der har rørt mig allermest. Shirley Jackson, Vi har altid levet på slottet, boet på slottet. Den er så underlig fucked up og dejlig. Jeg elsker den. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad min bog nummer 4 er. Det kan være, det ikke længere men er på min top 5. Jeg håber, jeg har fået den videoen frem, så kan I se den nedenfor. Det kan være, jeg også selv lige skal se den igennem igen. Jeg overvejede sådan at lave sådan en top 20, fordi det er sådan, der skal virkelig meget til for at komme med på min top 5. Faktisk så tror jeg kun, jeg har 4 bøger på min top 5, fordi jeg lader 5. pladsen stå åben. For jeg har meget svært ved at tilføje bøger til den her liste. Det føler jeg skal være sådan helt exceptionelt livsændrende historie med de aldrig for evigt læseoplevelser. Men top 20, det er sådan, jeg rigtig gode bøger, ikke? Så jeg overvejer at lave en top 20 video. Spørgsmål nummer 6. Hadebog. Jeg tror, den bog, jeg har hadet mest, er den første bog i After-serien. Fordi jeg synes, der er nogle problematiske ting i den. Der er nogle ting, der bliver glorificeret i den. Altså giftige forhold, mange af de danske ord, sådan abusive, toxic forhold, bliver lidt glorificeret, eller meget glorificeret. Og så er der bare så meget slut-shaming i den bog. Og det er jo ikke sådan en slut-shaming, hvor vi skal sidde og sådan på fremstillet, hvordan folk de slut-shamer. Det er skrevet som om, at vi skal være med til at slut-shame. Altså at hovedpersonen, hun slut-shamer meget, og vi kan godt lide hende, for hun er ikke som de andre piger. Hun er ikke en slut. Ja, hun bliver fremstillet som den meget perfekte type, som vi alle sammen skal hæppe på. Og så har hun bare så meget kvindehed i sig. Og også ham der, hun er forelsket i, ham der idioten, han er også virkelig, virkelig nederen. Jeg hader virkelig den bog. Spørgsmål nummer 7. Love Triangle, yes or no? Et stort ja herfra. Jeg kan rigtig godt lide Love Triangles. Det har virkelig været en forhat trope. Vi har set det i Twilight, vi har set det i Game of Thrones, i Hunger Games og masser af andre bøger sikkert også. Jeg synes faktisk, at Love Triangle kan fungere rigtig godt. Nogle gange så kan det være svært at finde ud af, hvem det er, man der vil være den rigtige kæreste, partner, ven for en. Det, jeg synes er lidt nederen, det er den der klassiske med, at når vi har en kvindelig hovedperson, og så er der så 2 fyre, der vil med hende, fordi hun jo bare er så fantastisk og unik, og not like other girls. Det hader jeg virkelig. Men jeg har læst en bog, jeg synes gjorde det rigtig, rigtig godt. Det er den, der hedder Felix Ever After, som har en love triangle, som jeg faktisk synes fungerer
rigtig, rigtig godt, og som virker realistisk for mig, og lidt anderledes. Spørgsmål nummer 8, sidste DNF, det er Martha Quest af Doris Lessing, og det er filmen dårlig, den greb mig bare ikke. Og livet er simpelthen for kort til at læse bøger, der ikke interesserer en. Men der er de meget korte. Spørgsmål nummer 9, currently reading. Hvor er den henne? Jeg er i gang med Rachel Cusk-serien. Jeg er lige gået i gang med den sidste bog i Outline-trilogien. Der er Outline, Transit og Kudos, og jeg er i gang med Kudos. Spørgsmål nummer 10, den sidste bog, du anbefalede til nogen. Og det er lidt mærkeligt at skulle svare på som YouTuber, for der sidder jeg jo hele tiden og anbefaler bøger til jer derude. Så jeg tænker mere sådan bøger, jeg anbefalede til folk, jeg møder. Venner, kollegaer, folk jeg taler med. Og det synes jeg også er svært. Jeg synes, det er rigtig, rigtig svært at anbefale bøger til en specifik person, man møder tilfældigt. Noget andet er jer, der sidder og kigger med på min kanal. Enten fordi, at I interesserer jer for samme litteratur som mig, eller fordi I gerne vil inspireres til noget nyt. Eller fordi I bare godt kan lide at høre folk snakke om bøger. Men jeg synes tit, når jeg møder folk, og de hører, hvor meget jeg læser, altså spørger de, om jeg ikke kan anbefale noget til dem. Og så er det tit sådan, jeg spørger, hvad kan du godt lide at læse? Så jeg ved lidt om, hvad deres smag er. Og så er det tit sådan, jeg kan godt lide krimier. Det læser jeg ikke. Jeg kan godt lide romance. Det læser jeg heller ikke. Jeg kan godt lide sådan rigtig hardcore fantasybøger. Det er meget svært for mig. Det er sådan sjældent, jeg møder nogen, der sådan har den samme læsesmag som mig. Jeg tror, hvis jeg gjorde det, så ville jeg gå så meget i chok og panik, at jeg stadig ikke ville kunne svare. Jeg har det meget sådan svært ved, når jeg møder folk og svarer sådan med det samme, kom med en anbefaling. Så sidder lige hjem og summe, nå ja, så var der den, og hvis man kunne lide det der, og det film, så kan man også godt lide det her. Ja. Spørgsmål nummer 11. Den ældste bog, du nogensinde har læst, og det må vi have noget Shakespeare fra 1600-tallet i forbindelse med mit studie. Jeg er ikke rigtig til at læse så gammel litteratur. Jeg synes ikke, jeg synes godt, det er lidt kedeligt. Jeg kan godt lide at læse klassikere, men jeg kan mærke, at jeg er mere og mere interesseret i ny fiktion, for jeg synes, der er så meget nyt og spændende litteratur, der kommer i de her år. Apropos spørgsmål nummer 12. Den nyeste bog, du har læst, jeg tror, det må være Annie Budd af Sierra, et eller andet lavet op. En debutantbog er udkommet her i år, og det var en af de der hypede bøger, som alle sådan amerikanske og engelske YouTubere havde med i deres bøger, vi ser frem til, der kommer i 2024. Og den har fået gode anmeldelser, så jeg gav den en chance, og det er jeg virkelig glad for, for det var virkelig en god læseoplevelse. Jeg taler lidt mere om den i min forrige video, hvor jeg gennemgår sommerens læseoplevelser. Spørgsmål nummer 13, yndlingsforfatter. Jeg vil nok nødt til at nævne to. Den ene, det er Shirley Jackson, som skriver virkelig sådan god, dyster, lidt mærkelig litteratur. Hun har en skøn, skøn hjerne. Jeg elsker hendes skrivestil, hun skriver så fantastisk godt. Jeg er vild med, at vi har altid boet på slottet, og jeg er vild med hendes novellesamling, Lotteriet og andre historier. Hun er sådan en, hvor jeg tænker, at jeg skal læse alt om hende. Jeg synes, hun var en fascinerende person. Og jeg synes, det er fascinerende, at hun fik skrevet så meget, som hun gjorde. Hun levede som husmor i 60'erne eller sådan noget, og havde virkelig mange børn og en mand, der var et røvhul, og hun fik bare skrevet så meget fantastisk litteratur. Dybt fascineret af hendes hjerne. Og så Haruki Murakami, som det er sådan lidt meditativt for mig at læse hans bøger, hans skrivestil, hans sprog, der er så enkelt og poetisk, og så med sådan et touch af magisk realisme. Og jeg synes, det er dejligt andet. Det føles lidt som at overgive sig at læse hans bøger. Ja. Jeg har en hel video, hvor jeg anbefaler bøger af Haruki Murakami, hvor jeg gennemgår sådan, at hvis du lige den type bøger, så læs de her Haruki Murakami, og hvis du den her type bøger, så læs de her Haruki Murakami, og så lidt introduktion til ham. For ret sikker på, at det var sådan, at dem var bygget op. Jeg kan lige linke til den nedenfor. Og så har jeg også for nylig uploadet en video, hvor jeg læser nogle af Haruki Murakamis noveller, og sådan løbende giver min mening om dem. Det var en video, jeg selv virkelig holdt meget af at filme, og jeg elskede at redigere den. Desværre er der ikke så mange derude, der har set den. Af en eller anden grund, så klikker folk ikke på den. Jeg tror, det er min yndlingsvideo fra i år, men så hvis du ikke har set den, så er der også link til den viden, for den kunne godt trænge til lidt kærlighed, den video. Spørgsmål nummer 14. Købe eller låne bøger? Helt klart købe. Og
streame. Jeg kan rigtig godt lide at lytte til bøger, og hvis bøger så er helt fantastisk, så jeg tænker, at det bliver en bog, jeg bare må eje og være en del af min fysiske bogsamling, så køber jeg dem også. Spørgsmål nummer 15. En bog, du ikke kunne lide, men som alle andre elskede. Der vil jeg nævne to bøger, og jeg håber, at I kommer til at hade mig og unsubscribe på grund af det her, men jeg kunne ikke lide Bunny af Mona Avard. Jeg synes, det var et fantastisk fedt koncept, men måden, den var bygget op på og plottets pacing, synes jeg var fuldstændig off, og jeg må indrømme, at jeg kedede mig ret langt hen ad vejen. Jeg synes, det gik alt for hurtigt. Jeg synes, det var opbygningen. Mm. Det svarer til, jeg synes, at læse den bog, det svarer til at se en horrorfilm, hvor der allerede i første scene var et monster, der kom flyvende i hovedet på en. Opbygning. Giv nogle små hints, og så kom med chokket. Så kom med chokket med det samme, vel? Altså, big mistake. Og min geniale veninde er, hedder hun Elena Ferrante, som jeg bare glæder mig til så meget, og kæmpe forventninger. Og jeg, selvom jeg synes, at konceptet og temaerne var virkelig interessante, jeg synes, at den var så kedelig. Det var som, det bare var det samme, der kørte i ring. Det samme fik fortalt igen og igen og igen. Spørgsmål nummer 16. Bogmærke eller æseløer? Jeg bruger bogmærker. Æseløer bruger jeg til, hvis der er et eller andet, jeg synes er rigtig godt formuleret, så der er lige et æseløer. Og hvis jeg har en kuglepind i nærheden, får jeg lige markeret, hvad det var, jeg godt kunne lide. Spørgsmål nummer 17. En bog, du altid kan genlæse. Altså, det der altid. Det skal ikke lige tages med grænsalt. Der er ikke nogen bøger, jeg altid kan genlæse. Men der er bøger, jeg ved, jeg kommer til at læse mange gange. Og det er de der yndlingsbøger der. Lykkepære og Henrik Pontoppidan, den har jeg læst 3 eller 4 gange. Og jeg ved, jeg kommer til at læse den igen, sådan, måske med 5 års mellemrum. Nogle gange lidt mindre. Jeg elsker den historie. Den er ikke perfekt. Den har sådan kedelige passager, men jeg elsker den bare så højt. Call Me By Your Name kommer jeg også til at læse flere gange. Eller også i hvert fald se filmen. Måske begge dele. Jeg synes, det er en fantastisk smuk historie, men den påvirker mig også utrolig meget. Jeg skal læse den på et tidspunkt, hvor det er okay at have nogle spontane tudeture i ny og næ. Jeg ved ikke, hvorfor den historie rører mig så meget. Det er som, jeg har fået en dolk i hjertet af den bog, som aldrig rigtig såret og aldrig rigtig blevet helet. Og engang bliver det ligesom drejet lidt i det. Mm. Spørgsmål nummer 18. Kan du læse, mens du hører musik? Og ja, det gør jeg rigtig tit. Men det er ofte instrumental musik, eller musik, som jeg kender rigtig godt, så jeg egentlig ikke behøver at lytte efter sangteksterne. Musik, der mere sådan er en form for vibe, der ligger i baggrunden. Det kan jeg godt lide at høre, mens jeg læser. Jeg synes, det kan være med til at lukke verden ud, f.eks. hvis jeg læser i bussen. Altså, så kan jeg blive enormt forstyrret af andre folks telefonsamtaler, så at have noget musik i ørerne, det sådan, lukker mig lidt ind i min egen verden. Spørgsmål nummer 19. En eller flere fortællere? Hvis jeg skulle vælge, så er jeg nok mest til én fortæller. Altså, det vil ikke sige, at jeg ikke kan lide det, når der er flere fortællere. Det kan godt fungere virkelig, virkelig godt. Jeg kan ikke lige komme på et eksempel lige nu. Men hvis jeg læser en bog med flere fortællere, hyggeligt hvor godt det bliver, når jeg så er færdig med ens, og jeg skal i gang med en anden, så er der altid en del af dem, der tænker, jeg var lige i gang med noget andet. Jeg var lige den her persons mindset. Spørgsmål nummer 20. Læser du i én sitting eller over flere dage? Over flere dage. Så meget læsetid har jeg altså ikke per dag. Desværre. Spørgsmål nummer 21. Det er mig selv, der har tilføjet det. Og det er, hvor du finder inspiration til, hvad du skal læse hen. Og det gør jeg meget på YouTube. Jeg følger rigtig mange engelsksprogede YouTuber, som læser litterær fiktion og lidt mere alternativ fiktion, og der synes jeg virkelig, jeg bliver inspireret til nogle fantastiske, anderledes interessante forfattere. Og så følger jeg også med hos de danske forlag. Jeg sådan abonnerer på deres sådan pressemeddelelser, og jeg elsker, når der sådan kommer sådan, om sommeren kommer sådan en katalog over de bøger, de udkommer med resten af året, og jeg elsker at sidde og kigge det igennem. Så det er sådan der, jeg får inspiration til, hvad jeg skal læse. Det var de 21 spørgsmål. Hvis du derude har lyst til at svare på dem, så smid en kommentar nedenfor. Og så vil jeg rigtig gerne tagge de to andre danske YouTuber derude. Cecilie fra Bobos Bøger og Sissel fra Books Books. Det kunne være super spændende at høre jeres svar på de her spørgsmål. Dig derude, tak fordi du kiggede med.
Kunne du ikke tænke dig at smide en lille emoji nedenfor? Det kan være hvad som helst. Bare for at jeg kan se, at du har kigget med så lang tid. Jeg håber, du er nødt til at følge med. Vi ses i min næste video.